Jeg vil gerne lave en analyse af teksten Angsten for det fremmede Vesten af Fatima Mernissi. Det øverste, som er markeret med gul, det er noget information om forfatteren, hvor vi får at vide, at hun er født i Marokko og vokset op i et harem. Det viser, at hun er vokset op i en islamistisk familie, og at hun er muslim. Vi får også noget at vide om hendes uddannelse. Hun er sociolog og forfatter, og har lavet en kritiske analyser af islamiske historieskrivninger. Det viser, at selvom hun er vokset op med islam, så ser hun lidt på religionen. Har hun set på religionen udefra og med nogle kritiske øjne. Jeg vil sige, at hun er et indefra synspunkt, da hun er vokset op med islam og kender den her religion godt. Artiklen er redegørende, da den redegør for en emne, men sætter også lidt op til debat. Jeg har ned igennem teksten givet de forskellige afsnit nogle forskellige overskrifter, og dem vil jeg gennemgå ned igennem teksten nu her. Det første har jeg kaldt mytologisk syn på Vesten, og det er egentlig fordi, at det første, der står her, som er markeret med blåt, det er den beskrivelse, som muslimerne bruger på Vesten. Og der står Garb, som er en betegnelse for det fremmede, men her kommer ordforklaringen. Det arabiske ord for Vesten er også navnet på et sted, hvor mørket og det ubegribelige holder til, og begge dele altid er skrækindgydende. Og det har jeg markeret både fordi det er en god og kort forklaring på, hvordan i hvert fald nogle muslimer ser på Vesten, og også fordi det er en mytologisk betegnelse for Vesten, da det beskrives som et mørkt sted, og det er en betegnelse, som stammer langt tilbage fra. Længere ned har jeg kaldt et afsnit rummelighed over for at sætte grænser, og det er fordi i det her afsnit så beskriver forfatteren, hvordan at det fremmede, som i det her tilfælde er Vesten, er noget rummeligt. Det rummer plads til individets frihed, og islam i den her sammenhæng er en lidt mere lukket religion, hvor der ikke på samme måde bliver dyrket det samme demokrati. Som der overstået her, står der, at opgaven er ikke for det fremmede Vesten at forstå os, det er vores opgave at forstå dem. Og jeg tror med det mener hun, at muslimerne og islam måske er en lidt traditionsbunden religion, som ikke er så åben over for det nye, hvorimod at i Vesten så er individet mere frit, og derved har de deres egen holdning og deres egne synspunkter, og lidt mere åbne og moderne. Det næste afsnit har forfatteren givet en overskrift, men jeg har givet det en ny, og det er ønsker om demokrati. Fordi i det her afsnit, så forklarer hun egentlig om en fredsmarch, hvor at en muslimsk folkemasse, de forklarer, at de gerne ønsker demokrati. Samtidig skriver hun, at man kan godt forstå, at dem, der har magten, gerne vil beholde den. Og grunden til, at de måske har så stor frygt over for det her demokrati, det er, at det vil gøre, at de ikke længere har så stor magt. Ja, og igen står det her, at Vesten skræmmer, fordi den tvinger muslimerne til at grave ligene op af alle de oppositielle, og så fortsætter den ellers. Og det betyder, eller det hun beskriver, som kommer her længere ned, en masse historier, der har været i fortiden, hvor at nogle muslimer har prøvet at gøre oprør mod det styre og den lukkethed, som er i islam over for det demokrati, som findes i Vesten. Det næste afsnit, som jeg har kaldt individ og dets frihed, er, som jeg sagde lige før, nogle forklaringer på, hvordan nogle muslimer har prøvet til den her kamp op, men er blevet mødt med vold og endt i døden. Og hun forklarer her, at lydighed eller refleksion, tro eller tanke, at erklære individet og dets frihed for uomgængelige, suveræne enheder, ikke specielt for Vesten. Tanken tilhører også det inderste i vores tradition. Den kun druknede igen og igen i blodudgydelser. Og her der ser vi så, at det er ikke fordi, at muslimer ikke har det i sig, men når de ser tilbage på deres historie, hvor at folk er blevet slået ihjel for at prøve at få det her demokrati indført, så tør de ikke rigtig tage kampen op igen, og det bliver derfor bare ikke rigtig et emne, man berører på samme måde. Og det er ellers det, som det her afsnit viser, det er nogle forskellige eksempler på det. Går vi længere ned her, så har jeg en overskrift, er vi alle lige over for Gud. Og det har jeg kaldt det, fordi at det her afsnit, det handler om, at der i islam er et mellemled mellem befolkningen og Gud, hvorimod vi for eksempel i protestantismen, der er det hvert individ, der har en forbindelse til Gud. Og her står der lige en lille forklaring. For kun det guddommelige nærhed
eller fjernhed kan retfærdiggøre imamens autoritet. Han besidder slet ingen, hvis alle mennesker er gudnøjagtigt lige så nær som han. Og det er også derfor, at nogle af de højtstående inden for islam er lidt bange for det her demokrati, fordi det vil egentlig gøre, at de mister deres magt. Det sidste afsnit har jeg kaldt filosofi over for politik, og det har jeg kaldt det, fordi at der egentlig er 2 tendenser i islam, som også står her, og det har været 2 tendenser. Den ene er en intellektuel retning, som reflekterer over det filosofiske grundlag for verden og for eksistensen, og en anden retning, som lader deres tvivl blive politisk og griber til magtmidler. Og det er, at der er nogle folk inden for islam, som bliver kaldt sufierne, som egentlig grundlæggende har overvejet de samme ting, som blev overvejet i Vesten i oplysningstiden. Så der går folk rundt i islam med de samme tanker, men de kommer ikke rigtig frem på samme måde, på grund af den historie, som religionen har. Jeg vil sige, at nogle af de temaer, som er i teksten, er det fremmede over for det kendte, rummelighed over for ikke så meget rummelighed, Vesten over for islam, det ukendte over for det kendte, åbenhed over for angst, og så det enkelte individs frihed. Skal vi se på nogle religionsfaglige termer, så vil jeg sige, at der er lidt mytologi i starten, men ellers så er det ikke noget, hun benytter sig så meget af. Hun ønsker lidt at fortælle læseren om den islamistiske modstand over for Vesten. Samtidig ønsker hun at vise, at vi måske ikke er så forskellige endda. Jeg vil sige, at forfatteren har et humanistisk menneskesyn, i og med, at hun er feminist, som det blev beskrevet i starten. Hun interesserer sig for mennesker, da hun er sociolog, og så har hun tidligere lavet nogle kritiske analyser, som den her også lidt er. Ja,